ude i det her mesterværk af en video, skal du bare lige vide. Der bliver sagt ting, der kan virke stødende, der bliver joket over stregen, og ja, nogle ting er ret langt ude. Så hvis du er typen, der lidt bliver stødt, får det dårlige skæve jokes, eller mener, at alt skal være pænt, ordentligt og politisk korrekt, så er det måske nu, du skal finde noget andet at se. Intet ondt ment, vi hygger bare, og intet det vi siger er seriøst eller ment alvorligt. Det hele er sagt med glimt i øjet, og vi griner nok mest af os selv. Du er hermed advaret. God fornøjelse. Og en USB-type B spejsergræt. Spejsgræd. Sort shooter ruller i en fucking AMG'er! Du er bare stolt nu, Jørgen. Det er bare... Din ærlige reaktion. Og du lukker bare nu. Shooter, ja! Du tror, du siger, woo! Vi har lagt pæs. Vi skal bare have din bil frem. Ja. Eller... Fejlede du mission, eller hvad din også? Eller er det en ny mission, du har? Det er en ny. Pyramis. Det var fandme tæt på det der. Kørte han lige ind i min bil der? Var det din ærlige reaktion til det, han lige foretog sig? Ej! Nu holder det fandme op med alle de dumme trafikanter herude. Plukker ham bare i baghovedet med en LMG. Yes sir! Type shit. Type lort. Elegant parkering. Der lægger du godt nok lige en del. Det er bare elegant parkering der. Hvad? Du er teleporteret tilbage. Ja, du lægger en eller meget. Hold kæft, det er lækker. Oh my god. Så puller du lige et raketliga. Ja. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Er du klar? Row! Row! Fuck, jeg er god, hva'? Jeg er ikke bare god, eller? Så swerve mellem cars. Prøv at se, man. Jeg har ikke engang misset den eneste gang endnu. Så god jeg. God. Der var lige nogle af dem der vaffelpinde, man putter i is. Vaffelrør. Vaffelpinden, men putter Vaffelrør. i is. Undskyld mig hvad. Vaffelrør. Har vi ikke allerede spillet det her pis? Jo, Vi har sgu da været inde i det her hus før. Hvad er det for noget? Easy. Så går vi bare lige ind i det her hus, som om det var vores egen, jo. Vi har da også spillet det her før. Wuff. Vi har sgu allerede spillet det her før. Hvad fuck er der sket? Så looper den sgu. Find og indsamle. USB. Der. Arrange the letters. Hvad fuck? Guess the password. Hun vil gerne være venner med os, åbenbart. Hvad er det? Hvad? Password? Liberty. Hvad? Liberty. Det er der slet ikke noget... C-I-N-S-A. Hvad er det? Hvad? N-I... S-C-A. Incorrect password.
Den viser, hvad for nogle bogstaver der er rigtigt, når der... Hvis man har for eksempel et korrekt, så viser den hvad for et bogstav, der er korrekt. Ja. Må man prøve så mange gange, man har lyst? Nej, det må man ikke. Hvad fuck? A, C, I, N, S. S var rigtigt. Nikes. Nej. Sinus. Locked out. Uh-oh. Tin. G. Begge y'er var rigtige. Ja. Giant. Jinsi. Nå. Gytny. Det var rigtigt, eller? Jeg fik den! Woo! I did it, man. Hell yeah. Stop! Hvad laver du? Skiller bare min bil. Og så røg jeg... Fanden er det for et dyr, der kravler mit hår? Det er din husedderkop. Nej! Du fløj! Han fløj. Nej, han fløj! Og du så smadrer ind i folk, fordi de flyver bare helvede til. Ja. Du må ikke gå for tæt på ham der, vi må ikke blive set. Eller? Vi må ikke blive... Nå, ja, ved du hvad. Ja, nej, nej. Loud and proud. Ja. Er det ikke den her med whiskyflasken? Jo. Vi har allerede spillet den før. Så skal området udryddes nu. Det er det, vi er kommet for. Så rydder vi området for skadedyr. Ja, børn, ikke? Ja. Og hunden. Ej, hun er ikke skadedyr. Nej, hun er ikke skadedyr. De er sgu nice nok. Jeg springer lige nogle ting i luften her. Bang! Ja. Good night, man. Hvem er det, der står og skyder ved os? Gider eller hvad? Så. Der var en bil. Snakker spansk nu. Så ved man, det er seriøst. Nej, ikke spanskerne. Mexikanerne. Ej. Det er sgu dem, der stjæler alle pengene, du. Og de drikker tequila. Tequila! Nu kommer vi efter jeres lager. Ja. Og jeres lager, det er bare fyldt med Black Tar Heroin der. Sort heroin. Ja. Jeg fandt en af dem. Hvor fandt vi dem sidst? Der er en der. Du fandt en mere. Og det er fandme ikke nemt, når jorden er sådan... Ujævn. Ja, hvad fanden er for en farve der? Beige. Beige, ja. Det er ikke let at se beige på beige. Det er ikke let at se bøh. Og det er det heller ikke. Jeg ved allerede, hvor en af dem de er henne. Skal jeg lige gå ind og noppe den? Ja, gør det. Hold da kæft. Jeg har ondt af min... Har jeg den også? Selvfølgelig har du det. Du slutter bare en sætning, som jeg bare overhovedet ikke fik lov til at afslutte. Ja, det er i orden. Ja. Vi siger bare, jeg har ondt i min højre også. Jeg ved godt, hvor det sidste er. Godt. Nu kan vi jo hurtigt løbe den her. Ja, vi kan spille runden.
Altså, jeg ved godt, hvor den sidste er henne. Men jeg kan ikke huske, hvordan man kommer derind. Der er sådan et... Okay. det her. Fordi man skal kunne komme ind i sådan en flyvinge. Så den er herinde. Ja, den er her. Hops. Svedigt. Ja. Så du op her. Lad os bare gå hen og sætte min bil. Hvad? Other way, Bilen er man. Come on. forsvundet. Ja, det går nok. Are you on your way, bro? Ja. Jeg bor. Okay. Hvorfor er du grøn på mit map? Hvorfor... Undskyld mig. Har du taget en slurk, jeg ikke ved om? Ja, jeg tror, jeg har drukket lidt for meget til det. Hvorfor kan jeg ikke gå ind i min egen bil? Nu holder det fandme. Nej, du kan godt pisse ud. Pisse ud med dig. Jeg skal fucking køre den her gang. Det er min bil nu. Ja, det er det jo så tydeligvis i forhold til GTA. Men fuck, man. Hop ind, bro. Så ruller vi. Der kommer nogen derovre. Det skal vi ikke bede om. Det er easy, Nidler. Hvad? Okay, bus. Den skulle... Uh-oh. Ja, den kommer du ikke ud fra. Nevermind. Nej, det gjorde han vel ikke. Tror du, den her mission har taget mere end en halv time, eller? Nej. Så får vi... Sådan! Så fik vi det gjort. Ja. Easy. Ja, for jeg har sklerose i min højre hånd også. Hold kæft. Hey, i det mindste kan du få medicinsk cannabis. Så... Ja, ulovligt. Fair deal. Når jeg lader sklerose. Ja. Yeah, of course, man. Hvorfor står jeg bare med hænderne, som om jeg er uskyldig? Jeg står med en shotgun i hånden, for fuck's sake. Står med en LMG. Du står altså lige bag. Du går bare bagpå, ikke, eller? Jo. Hvad? Nej! Hvad har vi ikke ellers spillet den her? Jo. Vi har spillet... Hvorfor har vi ikke gemt det? Det var Yusuf Amir eller noget. Det var Amir, ja. Han tror bare, han er stor. Jeg kan jo ikke sidde bag på den der. Så må jeg hellere lige køre et tilkald. Man, fuck this vehicle, man. Man, fuck this vehicle, man. What you need, boy? Some wheels? I can bring them around. Han må lige køre ind i, så du det? Jeg er det på cinematic mode. Så meget det går ikke. Øj! Det var tæt på. Hvordan er der nogen, der hopper igennem den dør? Nej, det er der ikke. Vi er sikre på, at der ikke er nogen, der lige sprang igennem den dør, og så pillede mig i numsen. Det var tæt. Det var tæt på. Han fik lige en blodbad. Er det ikke også noget med, at vi ikke må skyde kameraerne? Jo, man må ikke skyde 3 kameraer. Mere end Man må 3. kun skyde 2. Ja, mere end 3, man må kun skyde 2. Ej, vi lader bare Vi kan med. lige så godt, Vi kan slippe for det. bypass. Ja. Vi kan slippe for at ødelægge det, så gør vi det. Oh, Der kommer en vagt. se her. Se her. Her. Dragt. Udskift. Dragt. Bliver vi så til cleaning mates? Så kan kameraerne ikke se os. Ulvan. Han står lige ude foran døren. Hvad stod der? Vi må godt sådan... Gøre sådan her. Prøv at komme igennem døren, eller? Bare tæsk ham. Jeg gav ham lige en nakkesvirvel der. Dødelig massage. Ja. Netop. Øj. Ham der ham. Jeg skal nok tage ham. 3, 2, 1, godnat. Så er han væk. Vi skal opad, eller? Jamen kan vi ikke lige så godt bare eliminere alle dem her, der har noget.
Det skal vi. Ej, det... Skal du spørge, der kommer et kamera? Det. Nej. Åh. På lige vores sko, de knækker af helvede til. Gør de? Kan du køre det? Jo, sådan... Ej, det bliver vi nødt til at fjerne det der, ikke? Ja. Jeg har ikke. Fuck, den glitcher rundt, mand. Gjorde den? Ja. Ej, jeg skulle lige have sagt det. Så du var klar. Det med... Ja. Nå. Ej, ikke den der brandalarm. Ikke den der brandalarm-lyd der. Den er godt nok træls. Stash, siger du. Står en og glor på dig. Han skal glo. Search for the cleaning schedule. Det var inde i et eller andet rum, var det ikke? Eller var det i midten? Det var et eller andet rum, jeg ved sgu ikke lige... Det kan jeg ikke huske. Hold kæft, den larmer, den der alarm der. Den er godt nok træls at Hvor høre var på, det den der derovre? konstante tone. Nej, det var det ikke. Buy a soda for $1. Gider jeg røv. Det var han. Selvfølgelig vil jeg ikke købe en sodavand for $1. Nej. Jamen, har jeg found something usable? Skal vi bare lige tage et billede af det, og så Jeg er i sende gang. det til... Raf. Mød så råber. Luk nu røven. Det var sgu smart. Enter the room to search for bonus loot. Ja, det gør vi lige. Det er så Vi skal have nogle money. Og det er kogende i lille Danmark i dag. Kan du fandme selv være inbred moron, altså. Ja. Bip, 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 bip. Nu holder det. Ja, fuck that guy. Sagde han det, eller hvad? Ja. Jeg har nogle nøgler. Jeg ved sgu ikke lige... Om der Jeg kommer er bare et ud. pengeskab et sted. Jeg har fundet det loot, man kan finde, tror jeg. Okay. Der er lidt mange Jeg har vagter. allerede wipet det hele ud. Ej, dog ikke. Inbred moron. Det ord, det kan de godt nok godt lide, synes jeg. Hovederne ned. Mor knipper. Du dør bare, ikke også? Det var mærkeligt, ja. Skal det være mærkeligt, ja. Så Jeg er nede for dig. skal jeg give dig noget at tykke på, hva'? Ja, din egen pæk. Ej. Så skal man have sådan en operation lige i maven. Eller en behandling. Så man fjerner de der med ens ribben. Så man kan bukke sig uendeligt meget forover. Nej, der er mange hernede. Det kan ikke være godt for ens krop. Det tror jeg heller ikke. Men hvis man er så liderlig, så... Det er noget med, at vi ikke må smadre den bil, der, ikke? Jo, man må ikke smadre. Ja. Jeg kører bare. Fordi jeg har kørekort. Og det er nemlig sådan, at hvis man har kørekort i virkeligheden, så kan man også godt køre i spillet. Og jeg har lige glemt, hvor hurtigt den var. Er den elektrisk? Det lyder som om den er elektrisk. For helvede. Det jeg lige sagde, det var bare stik modsat. Det var lige præcis det stik modsatte. Det første du gør, det er, at du smadrer ind i en pæl. Var det ikke garagedøren? Nej. Ja. Hold da kæft, der er meget politi. Brace for impact. Oh. Det var godt nok sejt, det der. Flyt jer så At du pensel. stikkede den der landing.
Det var sgu et fedt nok trick. Nej, lige ned i politiet. Lige ned i politiet. Vi gør bare det her, ikke? Ja. Så snart der vi kommer tilbage og går sætter os ind i bilen, så løb. Anden vej. De når ikke at se os, tror jeg ikke. Nu leger vi bare gemmeleje med politiet. Det skal nok gå. Lad os bare gå herhen. Jeg tror, de når at se os. Jeg kan Nej, mig ind i de skal dreje ind. Ja, jeg prøver bare at se, om du kan gemme dig, uden vi behøver at køre uendelig langt væk. Hvorfor gik den ikke bare op helt første gang? Jeg kan nok lige... Nej. Jeg blev spottet. Gjorde du? Noget pis. Ja, Jeg tror, de er mere interesserede i dig, end de er i mig. Fordi de går ikke rigtig efter mig. synsfelt, så... For mig er de spawner. Nå, det er fordi, de er væk. Jeg har stoppet af med dem. Det klør lige i midten af mine også. Det var noget information, du kunne bruge til en masse, hva'? Politiet, de holder herude, ikke? Altså. Jeg vidste det. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skulle gøre uden den information. Min verden vil totalt krakelere uden den information. Din verden vil simpelthen falde ombord. Ja, fuldstændig. Der var jeg lige ved at kvæle mig selv i saliva. Så er den også klar, du. Hvorfor har jeg sådan nogle grimme tigerbriller på? Hvorfor har jeg et skudhul midt i brystet, altså? Tigerbriller. Ja, det er grimt. Amen. Så har vi compound interest. Stadig er raf, men noodles. Raffen noodles. Hvis du ser en energidrik, der hedder Kick inde, ikke? Med cola, så køb den, eller? Den smager helvede til. Jeg er ikke så vild med den. Hvad? Okay, nu fortæller du mig lige din adresse, så kommer jeg og tryksparker dig i nakken. Jeg er ikke Giver dig vild bare med en trussel, jeg gør. Men det er nok den gamle opskrift. De har nok lavet nogle nye opskrifter. Den her, den ser anderledes ud. Den er helt ny. originale, den er ulækker. Den smager af, du ved, det der sodastream. Jeg sender dig lige et billede af den, så du kan se den. Du ved, det der sodastream, hvis man ikke blander det op. Det smager bare af det der sodastream, hvis man drikker det rent. Jamen, jeg sender dig lige billedet af den. Ja. Jeg har lige sendt dig det. Så kan du lige se den. Vi skal have et køretøj. Jeg var færdig i det. Så tjek billedet imens, hvis det er. Den der, altså Amper med cola, den er så sgu. Det er den. Den smager faktisk det samme. Den her og den smager det samme. Udover at kick ind, den koster 10 kroner. Ja, den anden, den koster 6, tror jeg. 6, Ja, med pant. 7 kroner. Ja. Skal vi tage den her klamme... Vi tager Kan du gå bare ind, den eller? her Vespa. Hop på. Så ruller vi. Med 10 Det er km bare i en timen. faggy jo, altså. Prøv at se mig. Det her, det er Randers, det her. Listen, little homie, when it rains, it pours. Ja, det snakker vi ikke om. Og sker det ikke noget. Og gemmer bare sit hoved i sine hænder. Det er da, fordi han er bange for min kørsel. Anyway, Wester i bukserne. Det er skræk. Ja. Det var hæsligt, du kører. Og så siger du, og så zigzagger du på i modsat bane. Altså, Skyder du bare uskyldige folk? Hvad fanden er det for noget? han var grim jo. Ej. Men han var grim, han fortjente det. Den fortjente. Han fortjente det. Den kan jeg sgu ikke få nok af, den kick en cola der. Den er kick in energi. Den er kinky, ja. Ja, det var så ikke lige det, jeg sagde, men... Jo, men det er det nu. Jeg har lavet dine ord om.
Pis også, altså. Sådan er det bare. Ja, men for fuck's sake, altså. That's on me. I said that. I'll never fuck with you again. Fuck LS, man. Altså, har han i gang med at have et crash out ind i vores Audi, selvom det ikke er vores, vi har bare lånt den på ubestemt tid. Det er bare en leaset bil. Jamen, vi har leaset den uden deres... Tilladelse. Nej, uden deres... Altså, de ved det ikke. De ved, vi bare stjålet den. Simpelthen. Ja. Vi har bare... Nej, vi har lånt den på ubestemt tid, eller... Du må ikke sige, at vi har stjålet den, det kunne vi ikke få på. Ja, det er rigtigt. Det kunne vi jo ikke. Det er ulovligt. Vi foretager os ikke ulovlige ting, jo. På nogen måde. Det var bare fedt, at jeg troede, det var en snak, der stod sådan der. Husk nu, vi skal dræbe Los Santos Triads. Det er meget vigtigt. Det er Los Santos Tricycles, altså. 3 cykler, ja. Ja. Jeg springer altså lige en bil af nu. Cykelbande. He like it, but he gon' respect the scripting. Yeah, I saw funny games till a nigga trippin'. Nej, det er skyderbanden, det er fra Aarhus. Skud ud af skyderbanden. Skyderbande. Skud ud af shooter gang. Yes, sir. Nu har I fucket op Hold der. da kæft. Tag de der dokumenter der, ikke? Ja. Så napper du dem bare foran mig, mand. Hvad er det for noget? Ja. Så napper jeg lige den her cutting saw. Så. Skæresav. Eller taksav, eller stiksav, eller hvad den hedder. Vi skal samle diamanterne. Skæresav. Hvorfor kan han ikke bare selv gøre det? Er han så dum, eller hvad? Jeg vil lige give ham en i nakken. Ja, gør det. Nej, du skal... Lad være med at springe ham i luften. Du skal ikke lave en al-Qaida på ham, vel? Står du sigtet på mig for? Lav bare en ISIS henrettelsesvideo. Ja! Ej, Hey, vent, jeg kan også tage sådan en af de bags herovre. ej. Hvad helvede. Det kan vi Nå, ikke nej. vide på YouTube. Det er jo nødvendigt. Hvad kan vi ikke? Hvor fanden? Gider I lade være, mand? Fordi... Det eneste, man kan høre, det er bare... Er det en motorcykel, der lyder sådan der? Hold da op. Der er gang i den krabat.